Hej derude. Så er vi nået dertil, hvor vi skal prøve at smage nogle af de chilier, der er dyrket i drivhuset i år. Og vi har lidt forskelligt med, fuldstændig ligesom Chili Claus også har. Men jeg har allerede valgt på forhånd, hvad jeg skal smage i hvert fald. Og jeg ved ikke med dig, Sofus, om du også har valgt på forhånd. Og Sofus er meget begejstret. Men vi har lidt forskelligt med, og hvis du vil lige starte over den side her. Der er jo godt nok lige klippet spidsen af, og der var ikke lige helt frisk, men en af dem, som vi har ude i drivhuset, det er den, der hedder Pinocchio's Nose. Og det er en mild chili, som ligger på omkring 500 til 1500 Scoville. Så den kan faktisk sagtens bruges i salater og sådan noget, som stadigvæk godt vil have, der lige kriller lidt. Så har vi den næste. Kan du lige se den nu? En hot banana, og den kan ligge på omkring 5000 skud. Og så har vi en chocolate scotch bonnet, og de skulle efter sigende ligge omkring 100.000 til 300.000 skuvilde. Og det er sådan lidt op i det der habanero. Og så har vi Mixiaks habanero. Og jeg har ikke rigtig kunne finde noget styrke på den, men inde på Gardneri Toftegård, der står der, at det er en styrke 8, 9, 10 stykker. Så det er nok omkring. Hvad går den højeste? Må det ikke de højeste, de går op til omkring 12 stykker eller sådan noget. 10-12 stykker. Og så har vi den her, som jeg har glædet mig rigtig meget til, og som jeg har faktisk 20 smagt lidt på en af dem. Men det er den her White Fatahi, og det er den, jeg skal smage i dag. Og de skulle ligge på omkring 200.000 til 400.000. Så den skulle der altså også være fart på. Så den skal jeg i hvert fald prøve. Hvad vil du have, Sos? Smager på mørk, hvis du svarer i store, så behøver du ikke spise det hele. Det er modigt. Jamen, så skal vi have skåret dem med Sofus' fine kniv her. Så starter vi med din. Nå, ej, jeg tænkte sgu bare, at jeg spiste den her. Så. Jeg synes faktisk, den dufter af, jeg kan huske som barn, der var noget, der hed Saltum Rørkær, der lavede sodavand, eller landkærsodavand, og jeg synes faktisk, den dufter fuldstændig ligesom sådan en ananas-sodavand. Ja, det ser brændt godt ud. Hvad med den her? Den har lidt af det samme. Det gør den faktisk. Ja. Den dufter af ananas. Ja. Eller ikke den der is. Vi prøver. Skål. Åh, det skal lige siges. Jeg har snydt lidt, og det har Sofus egentlig også. Vi har drukket et stort glas mælk, inden vi gik i gang, og jeg tænker, at det er... Ja, hvis nu der er masser af mælk nede i maven, så når det her det kommer derned, så kan det ligesom blive opløst. Fordi det stærke i sådan en chili her, det er jo det der capsaicin, og det sidder i rigtig meget i frøstolen her, hvor frøen sidder på. Så er det godt, det er det, jeg fik. Ja, men det er jo det her... Der er faktisk ikke en frø i den her. Men det er meget olieholdigt, og hvis man ligesom skal slippe for det der brænder, så skal man spise enten noget brød, der kan krabbe det der olie af i munden, eller drikke noget mælk med noget fedt eller noget yoghurt, spise noget yoghurt, der også indeholder noget fedt, der ligesom kan opløse det der og få det dernede. Nu har jeg det nede i maven, og så tænker jeg, at så kan det flyde lidt ud der, så det ikke bliver en lille kompakt portion, der skal igennem maven, for jeg får nogle gange lidt ud i maven, når jeg spiser til det. Nå, vi må prøve. Skål. Den smager sindssygt godt, den her. Jeg kan godt mærke, at der kommer noget. Gør den her ikke? Det gør den ikke. Jo, den er stærk. Det er godt. Hvorfor skulle man det? Det siger de voksne. Kan du få mig ikke? Der er sådan en klump ned i maven.
der skal gemme det hele så. Og det fine med det her, det er, når man får brugt en reference som tidligklart, man kommer med, når man kommer toget-agtigt, det er, der findes ikke nogen bremser, der er ikke nogen fortrydeknap her. Man må bare stå igennem det, og så nyde det. Og der er ikke andet for, og som I kan se på sofaen, så han nyder det helt vildt. Ja, det er vildt med det her. Jeg vil gøre med næste år. Det kan ikke simpelthen ikke dø, det her, så man må bare være i det, som en eller anden latintime hen over middag en gang sidst på eftermiddagen, hvor man må bare stå igennem, eller... Men jeg vil sige, at White Fatale, den laver saksusen op til forventninger. Den smager helt fantastisk, og den kan varmt, varmt, varmt anbefales. Jeg vil ønske, at min mor hun var her lige nu. Du er gået i midten. Det går nok meget sådan lige på spidsen af tungen og kanten af tungen, det går ud over her. Men endelig så skulle vi også kigge lidt på den her præsenteringsrus. Det summer helt op heroppe i. Og det er helt ondt i øret. Ja. Nå, som... Ah, det er klart. Og det gode ved det, som så sidder og tykker det rigtig meget, så man lige en gang med dem opdager, der lige sidder sådan et bitte stykke op med tandkødet og kinderne, eller hvad det nu hedder, så... Det er rigtig dejligt, når man suger luft ind, og så når man puster ud, så er det bare... Jeg gjorde det ud gennem næsen. Og det var måske smart nok lige at puste gennem næsen. Ej, det kan jeg slet ikke, fordi det løber alt for meget. Så, det var min avocado-plante, som er blevet større siden... Den har det rigtig godt, ser det ud til. De nederste blade her, de hænger godt nok lidt. Det kan egentlig også være, at den skulle i en større potte. Men vi satte mig ikke lige nu. Da jeg spiste den her forleden, da jeg prøvede White Fatale i fredags, var det vist. Der var det altså ikke sådan, det summede hele kindbenene her og hele herovre. Jeg har godt nok smækket forskellige i dag. Men hold da op, hvor den smager godt. Den er virkelig, den kan varmt anbefales. Vil du have et brød? Nej, tak. Jeg tror, jeg bliver i det.
og nyder Ross, og kan mærke, at den er ved at slippe nu. Og så er det bare det med, at kroppen den bare skyder adrenalin og endorfiner ud nu. Så nu får vi belønningen, og når vi ligesom har stået igennem det her. Så skulle man have en kedelig dag i skolen, eller en sløj dag på arbejde. Er det mælk eller snop, der kommer ud af det, som går der? Jeg tror, du skal hente noget papir lige tør. Men så kan vi jo lige spise sådan en her for at få lidt gang i arbejdsdagen. I stedet for rundstykker og kage, så... Det er jo ikke meget, der. Øj, hold op. Det er det hele værd. Ja. Hvor tid gør det ondt? Ja. Det slipper du sådan om 5-10 minutter, så tror jeg, det er ved at gå over. Så begynder mavesmerterne. Så hvis man spiser avocado eller får fat i en avocadosten, så tager stenen og smider ned i noget jord, og kan man få en fin plante ud af det. Super fedt projekt. Spiser man chili, så kan man jo høste frø af dem. Jeg tror lige, jeg skal pudse min næse. Og så gør jeg det sammen med min jord, og så får man en fin plant ud af det. Jamen, så får putte noget jorden og lave sin egen chili-vælder. Jeg tror, de lidt stærkere chilier, de egner sig bedst til at have i et drivhus, eller en udestue, eller en meget varm vindueskarm. Jeg tror det er det. White for Tarly. Super god. Chocolate Scott Bonnets. Synes du ikke smager godt, eller hvad? Super stærk. Super stærk. Yes. Masser af fad og kærlighed herfra. Ej. Ikke bruge det. Men, sit. Dæk. Det er godt. Er dit det værste også sådan ved at forsvinde nu? Ja, nu er det heldigvis ved at brænde af. Nu er det nok 10 minutter siden, at vi har... spist det. Fuldt Ja, så nu er det ved at være brændt af. Heldigvis, det er godt at få lige tankerne hen på noget andet i hvert fald.